fantasy til holdet her engang. This is how the team looks. Sy! Vi chiller chat, vi har godt hold nu. Men jeg er bare nødt til lige at vinde på flere kampe, før jeg kan mærke, om det er mig eller holdet, der er blevet bedre. Vi prøver igen. Er det kort at streame så lang tid? Nej, sgu ikke, når man har sådan nogle dejlige seere som jer. I fucking dejlige tissemand. Ah, okay. Jamen, der er en pause også med det samme, mand. Fucking tryharder, dude. Nå, hvad var det, vi kørte med? Det var 4-3-3, ikke? Nej, 4-4-3. Nej, hvad var det, vi kørte med? Nej, 4-5-1. Nej. Ud? Jamen, den kampen er jo stoppet, jo. Jeg har ikke gjort noget. Er det bare at vælge off? Altså, chat, jeg ved godt, at man skal vælge offensiv, men er det bare ved at vælge offensiv nu, eller hvad? Fra start af. Der er lidt mere pres på ham her. Så er det fandme Svedbanken, der kører på fuld skrald. Han presser godt nok hårdt, ham her. En pres. Jeg ved ikke, hvor den skulle hen. Skifter de selv positioner. Fuck, hvor genialt, mand. Ja, åbning, åbning. Ja. Ej, pis, tissemand. Se, julegrafik, det lavede jeg ikke rigtigt. Så du blast? Nej, hvad har vi? Muligt, det er ikke vandt. Altså, er det ikke sådan rimelig meget første gang i CS, der er så kæmpe prize pool? Fordi blast, jeg synes, der er 1 million prize pool. Det er lige så meget som Majoren. Like, how the fuck? Hvad glider de for? Jeg får da bare lov til at løbe igennem her, det er da rart. Nå, den er. LOL! Fuckers! Dude, så de spiller der! De kyssede lige en anden, og så fik jeg bolden! What the fuck? Keeping them occupied. Holy shit. De lavede lige en kiss af homie, og så fik jeg bolden. Bare bede om. Jeg synes godt nok, at de er så gode. Han har en god opstilling, der gør, at de er sygt klar til at bare... Yo! Var der ikke offside? Hvad er det, jeg laver lige nu, chat? Actually unstoppable, dude. Jeg har da spørgsmål, om mine spillere, de fatter langt mere nu. Altså, det er som om, de sådan parerer de ting, de skal. Jeg kan ikke bare stå og kigge mærkeligt. Jeg ved ikke engang, hvordan man skiller med bolden. Er det sådan noget med, man skal bruge den anden stik der til at... Det er løgn. Inshallah, zy! Chiron. Chiron, Rosiro. Hvor skal du hen, du? Nej! Du er blevet bedre, men det er ikke bare holdet, der er blevet bedre. Holdet gør ikke alt, og det er jeg godt klar over, men det gør det fandme for mig. Så tænk på, altså skills, det fylder meget, men hvis man ikke har nogen, så fylder holdet lidt mere. Jeg synes fandme, det er fint, det der. Det synes jeg fandme, det er fint, det der. Så løber vi! Så løber vi! Nej. Nej! Ej, hvor kan de ellers sygt lade det der. Vi er stadig 2 mål foran. Kan jeg se din statistik, for de ser fandme gode ud. Men har jeg ikke bare ændret opstillinger og positioner? På offensiven, det er da det eneste, jeg har lavet. Men det er som om, at mine spillere, de fatter mere nu. Det er jeg glad for. Så jeg bare skal... Jeg skal ikke engang gøre noget der. Jeg skulle bare holde R i den. What the f... LOL! What the f... Nej. Fuck, han får det lov til at spille den. Bro, han får bare lov til at løbe! Åh, ja. Jeg er selv i tvivl, hvad der skete der, chat. Han kan da miste. Han kan da miste. Hans. Nej, lorte forsvar.
Hvorfor er det, han kan spille sådan der med den, når jeg ikke kan? Hey, der blev lige snydt, hva'? Der blev lige snydt, hva'? Der blev lige snydt, hva'? Dude! Hvorfor er det de... Jesus. Han... Jeg ved ikke lige, hvem den bold der var, der var til, men ja, det var fair nok. Nej! Jeg er lidt i tænden, jeg ikke kan få lukket en kasse ind på ham. Han der Pogba, der, han er altså ikke helt dum. Han læser mig altså alt for godt, ham her. Bro, han er alt for god, ham her. Nu er det helt sur, hvor dårligt er til FIFA. Okay, dude. Ej, shit. Det kan godt være, at jeg bare skal parkere bussen en gang og bare sætte den i defensiv. Hold, kan jeg få lov? Fuck, hvorfor skyder jeg så skævt? Jaxi Toxic. Nej, men man skal jo ikke komme ind og sidde og kalde mig dårlig til et spil, jeg er dårlig til. Altså. Bro, din væg, den er hvid. Okay. Han er da sikkert, hvor godt tændt hjælper beef-fan. Det er simpelthen at gå hen til en ordblind og sige, at han er dårlig til at læse, altså. Nå, okay. Oh, han kan da messes. Han kan da messes. Han kan da messes. Jackson Favlin. Tube to be back. Being willing. Who the fuck is? Er I bange for det hold der, chat? Det er vi ikke. Det er en hel masse Premier League indies. Altså, hvorfor er det, jeg har Chelsea logo, chat? Det vil jeg stadig gerne vide. Øj! Hvis han lader en score, man, så giver jeg 500 kroner ud på MobilePay. Det var meningen. Prøv at se, hvor ligeglad de er. De tonser bare igennem. Nej! Buh! Iskold bare score på det første pres i hele gamet, mand. Så er man altså bare kommet for at... Ham der er bare kommet for at flyve. Nej. Messi! Han er bare hurtig, ham her, mand. Eller om dit hæste sidder... stik sidder i kontrollen, eller om det er bare i pæsen, hvis jeg skal ændre mit stik kommer tilbage i tiden. Mit det sidder... Wait, what? Fuck mig. Bro, blokeret to gange, dude! Bro! Ah! Ah! Synes jeg kraftedeme det godt presset, det der, mand. Fucking hjælper, mand. Vis ham fucking vejen, mand. Fucking ja, tak, mand. Det er løgn! Ah! Han for langt. Åh, oh, her. Ja. What the dog doing? Hvad laver du derude, mand? Engine shit. Ah, bro, so basically that was offside to the Chelsea team, eh? AFC Anti Shrimp, pretty good. Probably going to the division 7th in the morning. Probably going to grind all night to get the bean. But as a leg, as a. Hvad skal der presses, ikke? Fucking godt presset, mand. Fucking hjælper, mand. Jeg er lige ved at glide på controlleren, mand. Åh! Oh, du er så dårlig, mand! Sygt! Nå. Jo, support-tube der. Jeg spiller på min skærm, så nu kan jeg se en pixel. Nå. Ej, heldigvis er mere end en pixel. Det er trods alt en skærm, der er fyldt med dem. Så, det var jo faktisk lidt forkert sagt, ikke? Du skal da kraft! Der var du offside! Syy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 y
Jeg ved ikke lige, hans fødder, de skruede forkert på. Så, hvorfor er Mendy helt deroppe? Er han ikke fucking forsvarsspiller? The name of the game have changed, boys. I forsvarer sejren.
De forsvarer ikke kun feltet. Åh! Så skal jeg altså ikke misse anden gang her. Inshallah, syv! Så der er aktier i krypto, ikke rigtig så meget aktier. En lille smule BitConnect coin. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har ikke så mange penge til overs til snol. Men hvis det er CS-skins, kan man godt sige. Jeg er solgt. Nice. Nice, boys! This is what we want! Nice! Yeah, boy! Boy. Så opfører ordentligt, drenge. Hvad er det første halvleg? Det er også en meget bedre position, det her. Den, jeg havde før, det var fandme trash. Ej, bro. Det er straight up trash can, inde. Fucking inde, mate. Altså, det går meget... Altså, det der med, at altså, NFT'er, det er sådan... Altså, i stedet for, at det bare er et billede, så er det mere en slags, kan man sige, billet til et eller andet. Det der Borrowed Egg Yacht Club, det er jo vist en adgang til, at man, altså, at man har adgang til en eller anden jagtklub med en masse fordele og sådan noget der. Så når du ejer det, så har du så får du alle mulige fordele, det der, I don't know shit. Så en antisim NFT med en antisim ting, det kunne være fucking cool. Så ved jeg ikke, så skulle det være et eller andet free stuff til det ene eller det andet. Oi. Nej! Oh. Stop saying anything. Smork. Face. Smork. Okay, han er altså ikke helt dum at spille imod ham her. Udover, det var lidt småretallet. Det kunne jeg ikke lige se pointen i. Det der var fucking ulækkert, chat. Så er det der. Ej, hvor det godt spillet, det der, dude. Det er så fucking latterligt, dude. Han er altså ved at blive stresset af mig, kan man godt mærke. Okay. Laver man bare lige en på sig selv, hva'? Jol! Det er løgn! Var der ikke offside, eller hvad? Det er som om, jeg får meget bedre chancer med det hold her. Fuck, 90 i pace, man. Dude, ham der, han er jo fucking grund til SpaceX. Altså, kommer til Mars inden for nærmeste fremtid. Smed ham der på raket, man, og så bare ham til at skubbe bagved. Dude. Nej! Det var en fejl. Nå, men nu er vi tilbage på FIFA-grinden, chat. Syy! Så hurtigt op igen, hurtigt op igen. Spil! Ja, fuck, det er godt det der, mand. Hurtigt pres, ikke? Han er videre. Kast. Bagud. Lidt mere bagud. Nå, lidt for meget bagud. Sådan der. Foran igen. Fremad. Chiller. Op i hjørnet. Ja. Så vender vi lidt. Så vi leger lidt med dem. Det gør vi ikke. Men ideen var der. Det synes jeg, det er jo fint nok. Altså, jeg tror, jeg skal være med at snakke, når jeg kommer op. Jeg tror bare, der skal ske et eller andet, frem for at jeg skal sidde og analysere, hvad fanden jeg gør. Præcis. Det er løgn, det der. Ja. Inshallah, I'm gonna miss it! Syy! Velkommen til holdkommanden, jo, du burde nok. Nå, 5-1, chat, vi chiller. Bare 3 minutter der, man. Fuck, det er iskoldt, det der. Fuck, hvor er det også god, man. Bare klasker den ind sådan der, man. Fuck, så man også bare dokter ligeglad. Tror du ikke, det er fint at spille TV-spil på en 7-tommer? Nej. Og sådan er det. Nej, det ved jeg. Det kan det måske godt være, men jeg ved, jeg har sgu ikke så god erfaring med 7-tommer. Jeg ved ikke, om det er bare fordi, jeg har haft lortet 7-tommer skærmkvalitet, eller om det er bare fordi, det bliver for meget.